det der ikke nogen går. Hvad står der? Jamen nu, skal vi tage nu. En, tre, to, nej. En, tre, tage nu. Nej, så han. Jeg kan forstå, hvad han er. Det han er lille. Han har begge arme. Der er ikke så mere end dig, så. Lysen går bare hurtigt ud, synes jeg. Det er lige, at jeg kan lukke det. Ja, op. Der er snack her, den tager jeg op, for jeg vil hjælpe på liv. Ja. Så kig efter liv, mand. Hvad er det, når man der? Jeg sætter lige der igennem. Jo, man, det well, maybe there's something we can use. Men vi går alligevel snart videre. Vi kan ikke komme væk fra Minecraften, og så skal vi komme videre. Champagne? Det skal vi tage, ja. Men vi har ikke brug for den, faktisk. Nej, det er ikke, men vi har ikke tage det. Kom her til mig. Der er tomme her, jeg går videre. Og der er noget snak herinde. Der er snak herinde i køleskabet. Jamen, det tager jo lige meget. Der er snak her. Og herinde i køleskabet. Snak. Ja. Skal jeg tage det, Bobba? Nej. Så tager jeg ind og tager det, Bobba. Han er lige til. Der er masser af snak her. Lemon. Der er en til hver, der er en her. Der er en til hver her. Ja. Der er snak herinde. Det tager jeg. Vi går ikke videre herfra, vel? Her er der en her. Men gå ind her, ja, men altså. Hvorfor bruger jeg sådan en dårlåben her? Så skal gå ind her. Jeg skal gøre det. Det går vi. Her har vi været. Hej, Rasmus. For hvad er det, har været? Hvorfor skal du gå tilbage her? Hallo. Jamen, nu går vi tilbage. Nu følger vi kysten. Jeg skal lige, det er dejligt. Så er det nu, Karin. Ja. Kom her. Man kan fælde os. Jeg er lige gang med noget her. Så, men vi ses. I skal bare lige vide, hvor varmt det var henne nu. Spurgte du ikke, hvad jeg lavede? Ja, tager bare det. Sig det. Der er en bog herhenne. Ja. Der bor der. Ja, det er det, jeg tager ikke. Der bor der. Jeg har den. FaceTime. Skype, men så kan man ikke have Blackie. Hey, Megamarket snakker også Skype. Du kan snakke også Skype. Hvis jeg sætter den længere her, så kan de også høre Rasmus' video. Du, så kommer du med i vores video, Rasmus. Du kommer lige med i vores video, det er det, jeg er det lige meget så? Ja, okay. Jamen, vi ses så. Ja, hej. Hvad sagde vi? Han gider ikke, eller hvad? Nej, okay. Det er jo meget video. Han tager det. Jamen, jeg har det her, det er så lige. Der er snacks herovre, hvis jeg har brug for. Jeg har brug for. Det har jeg ikke. Jeg har for meget, lige har brug for. Jeg har... Og det er mega sygt, det har brug. Jeg tror lige, det har brug for. 3. Så tager du den, fordi jeg har mange på en halv af en 3 fjerdige. Ja, det har du. Og så du går med. Fordi det er mega godt. Jeg gider ikke gå først. Tag snak, sagde han. Det tager jeg ikke. Det kommer op, du tager den anden. Det kommer ikke. Hvor langt kan du ikke se hende i? Det er ikke noget. Der var en snak, sagde han på den anden side. Tag han. Ja. Der er en sovevand. Ja. Og det er faktisk lyst til. Mamma kalder ham bare sovevand. Der er en.
Er der en reparat ting? Ja, jeg fik hjælp med. Så du siger øjen. Og jeg har 3.000. Jeg har også 3.700. Nu har jeg kun 1.000. Nu har jeg kun 14.000. Nej, 14.000. Nej, jeg har kun 1.400. Vi skal ind igennem her, men prøv Jeg laver ikke noget upgrade. Nå, det er opgraderet. Jeg har lige created et nyt våben. Ja, ja, så kan man... Det er grønt, det gør du, du kan gøre det med den der. Og den der? Den der øverste. Og så kan du create den her hjørne. Hvad er det for våben? Nej, det kan du ikke gøre endnu. Ja, det er det. Det er det, det er det. Det kan du se endnu mere. Det er ret godt. Jeg kan sige, om der er noget. Det er det, der er. Det kommer lige. Ja, men det er jo også godt, man. Det er jo bedre. Ja. Ikke en almindelig. Ikke sådan. Nej, man, det er ikke en pen. Det ser bare ikke. Kunne du se på noget af det? Men det har kun en pen. Hvad har du det? Det er ikke en pen. Fuck, det var sygt, hvis du tog ind i nogle år. Det handler ikke. Jeg kører uafbrudt næsten. Uafbrudt, man kan godt gøre det, men jeg er ikke. Det er lidt fedt. Vi glemmer at lave lidt sjov her, ikke? Vi skal lave lidt sjov gaden, altså. Jeg kommer til at prøve at spørge dig, man. Nej! Jeg er på vej bad. Det er en dame, mand. Ja, det er fordi, jeg har øjet lidt. Hvad er der så med herovre, tager vi? Up the stairs! Ja, du ved det. Ja, det er ikke, du kører ikke. Skal vi lige den anden? Måske bare. Jamen nej, vi skal ikke op endnu, man. Det er der, vi skal. Vi skal herom bagved og tjekke. Vi skal herom til at bagved og tjekke, om der er noget, vi skal bruge. Hvad er det så? Der er ikke her. Nej, det er ikke på den måde. Hvad? Der er fuld af det. Folk er tilbage, bare fordi vi er derovre. Nej. Hvad er det, hvad er det?
11. Ja, Martin, det er du kan opføre det her, men der. Vi har lige brugt ting på, vi kan. Nej, men det kommer bare fyre, så det er også der. Ja, det går, man. Jeg ved, man kan få på et tidspunkt en kælde med sådan en, altså en klinge på, altså sådan, der kører rundt, hvad det hedder. En morsav. Nej, ikke morsav, en En snitter. Okay, nu går Martin i. Der er ikke noget. Nej, der er ikke noget. Martin er på gangen. Jeg har faktisk ikke liv. Nå, men Martin, du kunne også have. Jeg har nemlig 4 våben, der er sådan 3 over der. Nej, jeg tager den på. Nej, jeg tager den der. Ej, Josefborg. Ja, det var lige her. Men det står dårligt i den her, fordi du har en arm der. Ups. Der er snak her. Det er Martin. Og det er fedt, at jeg skal forbi her. Okay. Anything man worth anything in here? Man tager lige penge her. Herinde, de her penge her. Ja, vi kan ikke gøre, hvad det er. Man, du får lige godt dræbe den. Dræbe den. Det dræber. Det er mega sygt. Vi er ved sådan en stor egen. Min vidste til denne vej. Skal vi tage vej? Ja. Der er han. Der er masser af zombier. Ja. Mand, gå hen, kom ind, tag tilbage. Ja, det er der, jeg lige lukker døren her. Sådan der, vi kan lige gå ind her. Han er tilbage. Vi kan få ham. Er nogen her måneder til? Det har jeg ikke. Nej, det er lige meget. Vi tager ham bare på vores måde. Nå, det er fordi rundt i skraldespand og sådan noget, ikke? Der kan man også, så får man også søm og sådan noget. Mm. Ja, det har jeg ikke gjort. Så Martin, du skal bare lige gøre lidt mere. Jeg skal have søm. Der er en energidrik her, Martin. Der er en bog her også over her. Hvor er jeg? Det skal du bruge. Har du taget det? Godt. Nej. Så har jeg taget det. Der er sovevand her, Martin. Der er computer her, Martin. Du kan give en skraldespand herover. Og der er noget inde i computeren her, som vi også vil tage. Og så er der en computer her, og så er der skraften herovre. Manden her. Skraften herovre. Det er sådan en dårlig våben, men jeg ved ikke... Brænderen! Jeg ved ikke lige, hvad de laver her. Brænderen. Den store brænder her! Den er så. Kom så, nu går vi tilbage. Den kan man sikkert også bruge, når han har sit våben, Manden, ikke? Man, I skal lige se, hvad han gør næste gang. Man, du får lov til at aflevere den, så skal du lige se, hvad han gør. Man, du går over og trækker på F-form. Man, du går over og trækker på F-form. Ham der? Ja. Oh yeah, that's better. But I need more. Please. Er det ikke begyndt, du er helt sæt på et fod, ikke? Er det på en skylder? Ej, så dårligt er det. Nej, men det er på grund af, at jeg står i vejen. Stopper her. Er det bare en skridende op? Ja, nu kommer jeg længere. Ja, fedt dig. Skubber jeg ham. Jeg er en pige. Du må ikke skubbe en pige. Fedt dig, man. Fedt dig. Er der noget, Mads? Nej, du skal bare gå væk fra mig. Nej, men jeg har jo prøvet, siger jeg ikke. Det gør der, han. Nej, vi skal have en tilbage. Kom, nu skal vi ind her. Men lad Martin gøre det mere. Der får du lov. Kom med, Martin. Du skal have dig. Du kan sige. Robben. Og så er det ikke. Ja, snart. Du kan ikke sige, Martin. Altså, vi skal have dig. Vi skal have dig, så hurtigt, som du gør. Kom videre. Martin, kom videre. Snart. Han bliver ikke mere energi. Kommer jeg lige, der er altså blevet.
Ugh.